Hej, velkommen. Det er fra min Fairlock. PUM Kartmaster. Så er jeg på vej til Bornholm lige nu. Er I også med? Ja, vi elsker en tur. Glæder jeg mig over hvorfor? Glæder jeg til Bornholm? Jeg glæder mig ligesom et lille barn, der skal have en is. Men i hvert fald... teenager i år. Hold nu kæft, Mikkel. I hvert fald... Jeg er teenager, Må jeg snakke videre? Nej. Prøv at se alle koerne. Ja, der er koer, ikke også, mormor? Der er koer. Er det køer? Ja, det er køer. Okay. Der står den ene ko bag den anden. Det hedder ikke koer. Det hedder køer. Okay. I hvert fald. Vi skal i hvert klokken er noget med 8 snart. Ja, klokken er 9 lige om lidt. Ja, klokken er 9 lige om lidt, ikke? Eller 9. Eller 9 om lidt. Ja, det er Og vi skal i hvert fald have i færgen halv lidt om natten. Kunne være. Det der Det er køge. Ej, det ved jeg da godt. Vi skulle da Ishøj. Ishui. Nej, det er Ishøj. Ishøj. Det kan da godt være, at vi er ved at være i Greve. Det ved jeg da ikke. Det er ikke mig, der kører bilen morfar. Og spiller jeg lidt Pokémon Go samtidig, som der også kommer nogle videoer med. Men det bliver højst sandsynligt på Game Boy, kun til at lave Pokémon-videoer. Ej! Mikkel! Hvem er jeg har slået en fiser? Hvem har slået en fis? Nej, ad! Der stinker. Ej, det er det der bilvask-ting. Ej, der stinker kraften med gødning. Puha. Vi er kommet på landet. Ej. Vi så i hvert fald bilen. Ej, jeg stikker sgu over årene, ikke, mand? For satan. Ej, Så lugter det jeg troede, det var dig, der slog brudt. Fordi der ligger min skønne matematikbog. For jeg skal stadig lave lektier, fordi at det er fredag den 19. august, og vi er jo stadig i skole, men vi har fået ferie nu. Hvad fanden er det for noget udslæt, du har på armen? Jeg har med smart en bog. Du har et eller andet der på armen. Prøv lige at lægge armen. Prøv at se. Han har fået hepatitis. Han har fået bobble-aids. Dit hoved er bobble-aids. Og jeg lægger min skoletask, min fine skoletask, hvor jeg har alt mit lort i. Det her kommer, jeg tror faktisk også, jeg kommer til at lave en Yu-Gi-Oh! Video her. Om 20 minutter tid. Halv time. Der er sgu nogen, der ikke har gode afløb herude. Det er vildt, det der. Hvem har slået en skid? Det er ikke os. Det er afløb herude, mand. Og så er det vandet. Ej. Hvorfor straffer du dig så meget, mormor? Det er dig, der har brudt. Nej, så har jeg ikke kunne høre det. Okay, jeg vil bare lade være med at lukke til det. Dig, Jørgen, der fiser. Nej. Det der, det er ikke engang et menneske, mand. Ellers er man skulle have død. Man begynder at ryge bare for at ikke. Jeg lugter sgu ikke sådan. Jeg har lugten ud, mand. Morfar, kan du ikke bruge strøg over mod os alle? Nej, jeg er ikke længe så godt. Puha. Nej, men det er mere værd end lugte. Og se et smukker hus. Det er også med, var det ikke også en smukker hus? Nej, og du kan have mig røg. Ja, jeg er blevet klippet. Men nu er der så ikke voksig, så det ser pænt dumt ud. Der i hvert fald. Ja, der er altså heller ikke noget den der sted i hvert fald. Jo, det er der. Man må slå. Det var men i hvert fald, min bror kommer også til at være med i nogle Yu-Gi-videoer. Fordi vi kan finde video. Og det kan godt være, at vi finder nogle Van Helmske, Pokémon og Man må gerne køre på vejen. Matikon. Men ikke mindst
Ej, vi sidder bare her og hygger og hører lidt musik og... Det er sgu meget hyggeligt. Der er sgu lige en Rema, mand. Kramo. Du snakker jo. Nej, mor, mormor, jeg optager til min YouTube-kanal. Nej, de må godt. Det gør sgu ikke noget, man hører dem. Mormor vil bare ikke være med sådan på videoen. Det er ikke noget, hvor man kan høre dig, vel, mormor? Bare man ikke kan se dem. Lad være med at klage. Men det har morfar aldrig noget mod, for jeg har filmet morfar til Jeppes fødselsdag. Det sagde morfar ikke noget til. Morfar er det ikke noget mod. Der var sgu da lige Irma, det er en af de sidste tilbage i Danmark, mand. Nej. Det skulle da sjældent, man ser sådan en Irma. Der var en bilforhandler. Og en frisørgrill. Du skal meget min bror så i køjeseng, og du skal ligge øverst, ikke også? Nej, vi ligger i dobbelt. Nej, køje, det er rigtigt. Ja, og jeg skal ligge øverst. Det er gammelt royeri. Shit, så er vi op til et rigtig flot hus. Det må man sige. Lækkert. Vi har 500 meter til vandet og 500 meter. Shit, det ligner der er bjerge sådan i baggrunden der, morfar. Ja. Og vi har 500 meter til Butikker. det nærmeste. Det skulle lige meget, hvor mange penge vi har. Nej, wow, vi har bare fået i dag. Ja, min far, ikke? Så fik jeg bare alle deres småpenge. Så fik vi lige omkring næsten 200 kroner. Vi mangler 50, og så har vi 200 kroner. Jeg har 100. Nej, vi mangler 41 kroner, så har vi 200. Jeg har 140, ikke? Fuck det. Lad os 52 kroner. Det er lige meget. Jeg vil ikke synge med. Kan du ikke synge noget mere moderne? Ingen har. Nej. Mor, kan du ikke synge noget moderne? Ikke hvad? Nå, okay. Nej, skal vi tage se mig lige nu? Top Gun køber 6 liter, Gulddreng køber 10. Mil er gået kold, han er allerede is. Og hvad så chili, champagne du kan drikke. Gulddreng han vil hellere have modeller på sin pik. Og hvad med Kid? Han var det shit. Klarede at lave damer, nu laver han for lidt. Gulddreng laver penge, og han laver damer. Jeg vil overtage spillet, så jeg lægger planer bare. Ej, nu synger vi ikke mere. Det skal handle mere om min video. Skal det ikke en synge mere? Stop! Lad være med at massakrere min matematikbog. Rip matematikbog. 2016. Jeg må være, min blyant ligger i bunden. You're freak. Shit, ja. Min bror bare ligger og sover over dagen hele dagen, og vi har bare gjort 2 biler rene, ikke også, morfar? Det er rent børnearbejde. Ej, vi vil selv. Vi vil i hvert fald selv. Men vi får bare en håndfuld ud af det, så. Ja, så vi får lidt ud af det. Og så får vi en krøllebøllis. Der stinker sgu ren gidning, mand. Det er dejligt. Vi går på landet. Det er dejligt, siger jeg, og sidder ved at kaste op. Det er jo ikke kolort, der lukker bag. Det er lorten, der sætter maden på bordet. Så er der fest. Så er der Roskilde. Ej, det er i hvert fald en musikfestival, tror jeg. Så i hvert fald. Jo, det er der, vi har spist og sådan nogle ting. Hvor der er kanoner og et gammelt fort. Det er det andet. Så er der lige et par luksuslejligheder. Så er der et par luksuslejligheder. Og det er 5.000 om måneden for det der.
koster over 1 million. Jeg tror, vi kan få det. Derude er den smukke hav, som stinker af lort. Puha. Hvad? Det er vi over det. Så skal vi sejle, og det er jeg ikke selv meget for. Du hader sejle. Den er hede i øjnene. Ja, det er sgu nødt til det. Jeg er der. Han var da lige glad, Jørgen. Jeg er bange for at dø. Jeg tror ikke engang, den her når kommer op. Skal vi se Titanic? Jeg tror ikke, den her når kommer op. Skal vi se Det er Titanic? fandme synd for jer. I ikke må overse mit pæne arbejde. Skal vi se Titanic, Mads? Jeg sidder og siger, at vi skal op til at se Titanic. På et fælde. Men så siger jeg, at Skib. Ikke bande. Mikkel, stop nu! Mikkel, stop! Jeg gider ikke at sidde og råbe. Stop nu, Mikkel! Han sidder og trommer på sine fødder og sine ben, eller hvad han gør. Pisse irriterende at høre på. har han fået ben? Ja, han plejer jo ikke at røre sig, så det er sgu et held, han har fået lidt ben. Ja, de er stille. Eller lidt fnosser. Du skal lade være med at grine. Jamen, hvorfor Det er vores hyggelige familie. Det er vores hyggelige mamma og morfar og mig og brors tur. Kan bare holde den. Det er fandme hyggeligt. Vi sidder og driller min bror. Lars Mikkel, hvad synes du om det? Ja, Nikker. Hvad synes du om verdenssituationen? Det ved jeg ikke, jeg har fået noget i øjet. Han mener ikke det med Nikker. Sig undskyld, Mikkel, for det vil jeg ikke have med på mine videoer. Sig undskyld for, at du siger sådan nogle ting. Undskyld. Nej, sig det ordentligt. Undskyld, folk. Så fik I hans undskyld, og hvis han siger det en gang til, så skal han. Og i hvert fald, I skal ikke finde en, han siger Nikker på mine videoer. Det er bare, det skal du ikke, Mikkel. Nej, men det skal du Hvad ikke. er det for en kirke? Men i hvert fald, Den ser ikke rationel ud. jeg tror i hvert fald, jeg filmer næste gang for båden i hvert fald. Find lige Jeg kirken. Den ser ikke er rationel. ikke nærmere os kø. Jeg synes, det er åndssvagt, at det er holdt pause som helst. Hvorfor holder vi ikke bare en pause i Køge? Vi har masser af tid, vi skal først sejle halv 1 i nat. Eller halv 1 i morgen tidlig. Halv 1 i morgen tidlig skal vi have på. Har du lyst til at lige at sige farvel? Vi ses, folkens. Indtil vi er på båden? Ja, I må hygge jer. Høj. Og hvis nogen af jer går i seng nu, så sov godt. Ja. Vil du sige farvel? Drøm om Titanic. Hej hej.